Definitely. Nej, men og, så sagde jeg, hvorfor siger du, at du vil hjem i weekenden? Og nu skriver Paolo, du tager med tilbage til Krumbegård. Jo, men jeg har tænkt lidt over det. Jeg har måske nok lige brug for at være lidt alene. Og så kunne jeg også tage med, og så kunne jeg tage ud og ride. Hun har ikke reddet lang tid. Det har hun faktisk lyst til. Det er ikke noget personligt, så. Det er sådan nogle høje rygge, ligesom dem der. Det kan jeg se, at Karsten har sat stolene til salg. Jeg har nok lige 500.000. Det er et sommerhus i Præstø. Men det er ikke så stort. Det er så
var det, det hed det der nede ved over den lille havn der? Torup Strand. Ja, det ved jeg. Hvad var det, det hed?